Horisonten dribler baglæns. Gulvtæppe blegner i den kaldgrøde sne. Og som et retningspendul og østoppet fugl, sagde digteren kul. Er det fint kulturelt nok? Og giver det mening på et højere plan? Konsonanter, vokaler, minuskler, vasaler i ingen mands land. Spring op og fald ned. Her du lige mig hjemme. Kom, lad os være mærkelig. Inklinationens forbandede vrøv. Det bliver varmere og varmere, ligesom tampen der brænder for inden af min bro. Tror du jorden den er giftig? Hold nu kæft og kom ned derfra. For de kendes for ret, lige så dum som et bræt. Ned blandt ravler og krat. Spring op og fald ned. Er du lige mig hjem nu? Kan det tænkes så? Kan det siges så? Kan det siges så? Kan det skrives så? Kan det skrives så? Kan det synges så? Kom nu ned derfra. Spring!